Altså sammen, og velkommen til den her video. Vi har ikke lige Mikkel med i dag, han er i baggrunden, han er ikke om at fik noget. Så ja, jeg er nu lige over Discord, som han kører med. Men Mikkel han er ikke om at fikse noget, så jeg vil bare vise serveren til alle sammen. Jeg viser alle de fede ting med serveren. Og sådan noget, så vi kan starte med at se, hvor man spawner henne. Hvor er nu mit by af? Nå, jeg er her. Se. Nu spawner herinde, hvor der står identitet og jobcenter. Og så går man ud her. Hvad fanden? Der er en bil. Nå. Så kan man købe den her for eksempel. Og så kan du... Og så har vi det her midtby map. Og en hel masse kostebiler har vi også. Vi har meget. Så... Og så har vi... skal lige se, han går på politistationen. Okay. Hvis jeg lige giver mig selv politi for eksempel. Så kan jeg vise begge politistationer. Vi starter med den her herovre. Som er den, som vi lige har sat ind for ikke så lang tid siden, hvis den gør load. Jeg kan ikke lige se, mens den loader, men det er heller ikke den bedste politistation der. Smut med så. Så hen til Casino politistationen, den ligger hele vejen heroppe. Men vi kører derhen, fordi vi er gode ejere. Så vi ses, når vi er derhenne. Så er jeg tilbage, og jeg fik lige en hurtig besked fra Mikkel. Vi skal huske at sige, den anden politistation, som ikke er den her, jeg kører hen til nu. Den, der skal vi lige have fikset nogle ting. Og der skal vi have fikset låse og sådan noget. Det kan vi hurtigt gøre. Men det var bare lige for information. Nå. Man skal selv lave sin karakter som politi. Wow! Ja, okay. Der hygger Mikkel sig lidt, kan jeg se. Så er det jo... Ja, det er Mikkel, der hygger sig lidt. Nå. Så tager vi herind. Jeg skal nu bare parkere den her lidt lige meget. Så kan I se her, så vælger I en bil. Som min yndlings, det er faktisk den her, tror jeg. Nej, den er lort. Den er virkelig, virkelig lort. Det var ikke den, jeg mente. Cut. Det var ikke den, jeg mente. Det var den anden over den. Nej, det var en hundevogn. Så stopper det. Det var den her, jeg mente. Ej, okay. Jeg prøver lige en sidste gang. Så her. Det kan godt være, vi klipper noget af det her ud. Men den her. Den er virkelig fed. Den kan jeg virkelig godt lide. Og det slash radar. Hvordan fanden var det nu, man fik radaren frem? Mikkel, hvordan fik man radaren frem? Kontrol M. Tak. Der. Og så tænder vi fartmåleren. Okay. Så kan du for eksempel... Det kan jeg virkelig godt lide at bruge på videoer og sådan noget. Når der kommer mange ind, så laver videoer med RB her på.
jeg er vildt lur til at køre biler. Så laver vi videoer med RP her på serveren. Jeg tror ikke der er mere at vise, men vi skal lige være sikre. Mikkel, er der mere at vise på serveren? Det er PD'et. Ja, jeg har vist PD'et, udover det. Du skulle da ikke vise det hele. Jeg skulle da vise det hele. Bro, man kan sgu da ikke vise det hele inden ved PD'et. Det skulle da kæmpe så. Og du kan godt lige vise indgangen og sådan lidt jo. Men det har jeg gjort. Nå, okay. Jeg har også vist Midtby og Midtby G og... Ja. Men den her politistation, du har sat ind, ikke? Mikkel, Jo, hvad dernede, ja. den lagger sådan mega meget, når man går ind på den. Ja, det ved jeg ikke lige hvorfor. Det bare har noget med mit spil at gøre. Hvorfor fanden så sådan her? Lige præcis. Sådan der. Nå, nu virker den faktisk. Hey, der er allerede låst, der er OX Doorlock. Det er mig, der har sat det ind. Nå, så kan vi også lige vise jer det. Der er OX Doorlock, som I kan se. Jeg har ingen idé om, hvor ting er, så det må I spørge Mikkel om. Men jeg ved, der er et eller andet her. Hvad er der her? Ja, okay. Det tager vi i en anden video, fordi så bliver den her video for lang. Men som vi sagde, så skal vi rykke en hel masse ting, så alting er der ikke lige. Tror jeg i hvert fald. Tjekker lige. Haha, jeg lukker virkelig ud. Men hvad fanden? Nå, det er herovre. Der er allerede den gode garage herhen. Mikkel, den gode garage er allerede herhen. Mikkel, din fatsvæg. Ja. Prøv at se her. Ja. Yes. Yes. Ja. Yes. Så vil du sige, vi ses til dem derude? Yes, vi ses, godt. Rap.